vælge en divner. Ja, det ved jeg heller ikke. Jeg skulle sige joystick, men det gik ikke så godt. Med divneren. Nu hylder min lort kæft, jeg kan ikke snakke, mand. Til at sige, nu hylder min sol igen. Sol, det er en stol. Ja, godt i min sofa. Nu skulle der en stol. Ej, det er en autosniper. Det er sådan en toskuds autosniper. Ja, det er sådan en toskuds autosniper. Jeg tror det er Flemming. Flemming Hansen. Hvordan har jeg ikke lavet faktisk ikke at spille med? Så lad nu være med det. Ej, øve altså. Jeg kan ikke ramme. Jeg døde. Hvad sker ham der? Okay. Fuck, det er godt at øve sig på BO1, og så kommer, eller BF1, og så kommer over i det her. Fordi det her, det er pisse nemt i forhold til BF1. Ja, det skulle du også gerne, ja. Okay, der dør jeg så bagfra. Okay. Så er det klart, det der. Ej, der hylder jeg også ude i det. Ja, det er hardcore for fanden. Ej, men for helvede, de står alle sammen hen og camper, mand. Seriøst? Jeg kom til at skyde forkert. Der har jeg også lige gjort sygt godt så ked af. Ej, så står der ikke oppe i ladet, men er en lastbil. Ej, det er klart. Hvad? Hvordan kunne du ikke dø af det der? Nej, hvad sker der, mand? Han får 2 skud af min fucking vilde gun her, altså. Hvad? Nej, jeg fik ham. Jeg ramte mig bare ikke. Hvad, Emil? Der var altså lige en op under dig, ned under dig. Jeg er i gang med at skyde. Emil, nej, jeg var på natten. Nej, der var de der... Nej, der er sådan en, den der... det. Guardian. Ja. Ja, hardstyle Guardian in your AO. Det betyder, der er en i... Ja. De fører også nu, fordi de camper på den måde. Det er Dytte Bamsen, du står i Guardian. Nej, det var mig. Der stod Dytte Bamsen. Ja, lol, men det var sgu da mig, der stod og skød den, og fik også pointene for det. Ej, for fuck, man. Han sad op traileren, gjorde han ikke? Eller lasten? Nej, han stod op bag de der klamme tønder der. Hvilke tønder? Hvad er det igen? Der. Hvad? Det er godt bag os. Hvad laver du, din sol? Fuck dig, dit svin, mand. Hvad nu? Ej, hvad sker der for? Han sidder bare derude, mand! Nej!
hvor er det klamt, de bruger pump, mand. Ja, de camper helt lortet, mand. Hvad sker der? Jeg kan ikke skyde en fucking eneste. Jeg har en fjord, der gider ikke at gå ud. Jeg er ude. Jeg skal ikke ramme rundt med en 4-12. Jeg ved ikke, hvad jeg har. Jeg har en 9-9. En 9-10. Hvilke våben bruger du? Kudan. Nej, HG40. HG40, okay. Den kan jeg ikke langt få endnu. Men jeg har fundet en kvæg. Ja, vent lige, jeg er på vej ud. Den er bare Jeg skal lige se her. Men jeg kan godt anbefale den, jeg lige har brugt. Den må lige med god, men det er et newvåben. Jeg har fået det der lille outfit til ham der Gravity Spike. Nej. Har jeg fået noget til ham der? Nej. Det er ikke skid. Jeg har fået Zulu til robotten. Den var alligevel ret god, den gun der. Jeg har sgu fået Styr på et det er fucking god skide pisse. meget hvad. Jeg tager vi ud. Med røvhul. Hvordan kan du se ens røvhul før? Se her røv. Jeg har kraftigt fået cowboyter her. Der er noget, der hedder bonus. Nej, jeg gider faktisk lidt sammen, men jeg magter det ikke. Ud, mand. Jeg gider ikke at spille med. Hvad gør? Hvorfor ikke? Jeg er slet ikke god nok. Er du slet ikke god nok? Nej. Det skal kun gå på en måde. Så er du ude og gøre det. Du ved det værste er? Ja. Jeg tror ikke.